det er hyggeligt. Dejligt. Masser af mennesker, god stemning. Solen skinner, det er varmt. Der er jo masser af liv, og det er jo fantastisk vejr. Så nu bliver jeg... Ja, nu glæder jeg mig til at opleve, hvad der er. Så er der igen lige om lidt Havnekulturfestival i Odense. I weekenden 25. til 27. maj vil Odense Havn danne ramme om en mangfoldighed af det, som arrangørerne selv kalder skabende kultur i alle afskygninger. Og det betyder flere med drukne, så vil jeg brød, der er lige ved at bukne, det siger Chokran. Det betyder tak på arabisk, det savner alle deres land, men det er bliver for farligt og tragisk. Hvad får jeg til at tage til Havnekulturfestival? At der sker så meget hernede. Der er sådan et stort udvalg af musik og aktiviteter og underholdning og alt, hvad hjertet begærer. Sådan en dag som i dag. Det er jo her, vi skal være. Det er hyggeligt, og der sker så mange forskellige ting, og det er fedt at møde nye mennesker. Og man kommer også til at møde mange gamle venner og sådan ting hernede. Musik og en masse aktiviteter, det synes jeg er tillokkende. Odense Havnekulturfestival, der startede tilbage i 2006 for at sætte fokus på en ny bydel under udvikling, er siden vokset støt med flere og flere publikummer fra år til år. Samtidig med at festivalen hvert år har inddraget nye områder af det gamle havneareal til sit voksende udbud af kulturelle aktiviteter. Altså jeg tror, at det der med, at det ikke er sådan lukket inde og sådan spærret af, men man kan sådan bevæge sig lidt frit rundt, og også at selvfølgelig at det er gratis, og man ikke er tvunget til at have en masse penge op af lommen, gør, at man ikke føler sig trukket til truet på samme måde hernede, som man gør til måske nogle af de andre store events. Jamen, jeg er næsten lige flyttet til Odense, så det er sådan spændende at se nogle af de aktiviteter, der bliver holdt her. Det er super lækkert. Det er hyggeligt. Ja, det er meget hyggeligt. Der sker noget i Odense. Mm. Det er jo en oplevelse. Jeg har jo aldrig været det før, så det er jo fantastisk. Okay, er der noget, du tænker, du sådan noget bestemt, du skal rundt og se ham? Nej, jeg skal bare se det hele. Jeg har aldrig set det før, så... Nu står jeg ude i sneen og prøver. Jeg øver på, hvad jeg skal sige i mødet med det første blik. Ribe nu ud, stå med ind, krydser græsken, hæve glasset og skåle med alle jer, som formåede at finde vej til Parnasset. So deep in my heart, that you're really a part of me. I've got you under my skin. Som nævnt, så er der sket mange der meget på Odense Havn siden den første havnekulturfestival tilbage i 2006. Og festivalen har gjort sig umage for at udvide sit repertoire, så man både udnytter vandet og tiltrækker et publikum i alle aldre. Og så er det ikke anderledes, end at det altid har været vejret og stemningen, der har været den store stjerne. Jeg synes selv, hele arrangementet er godt. Alle er i godt humør, og alle er glade. Der er ikke nogen, der... Sure? Nej. Det er stemningen, og
og vejret selvfølgelig også. Ja, det er rigtig hyggeligt hernede, og så er der også alt det der for børn og sådan noget, der er rigtig godt hernede. Jeg har kigget programmet igennem, men vi går bare rundt og nyder det. Tager det stille og roligt. Vi har været oppe og hørt noget musik op i grønlandske hus der, og ja, forskellige andre ting. Det har været det hele vejen til videre, så det kan vi ikke klage over. Jeg synes jo, at en af de store fordele, Havnekulturfestivalen har, det er, at der er mange, der kommer for en bestemt ting, at de har nogle venner, der skal optræde, eller de skal ned til en af de store koncerter. Men så opdager de lige ved siden, at der står der et eller andet, de ikke havde forventet at se. Og så får de en ny med hjem på opleveren, som de ikke havde forventet. Fordi der er så mange forskellige tilbud, så man kan ikke undgå at opdage noget nyt, når man kommer til Havnekulturfestivalen. Odense Havnekulturfestival byder selvfølgelig også på masser af musik i flere genrer. Både det, der er på de små scener, og så på den store scene på havnepladsen. Så sæt kryds i kalenderen, imens vi finder en opfordring fra et af de tidligere år. Det er hernede Odense mødes. Det er her, vi møder dem, vi kender. Det er her, vi har en folkefest og hygger os med hinanden.